Alle mennesker har et talent. Det har du også. Find ud af, hvad du er god til, og så brug det på en uddannelse. Det kan være, at du har grønne fingre og elsker planter. Så kan du blive gartner. Måske er du god til børn og kan blive pædagog. Nej. Hej. Kunne vi have brugt en dukke eller et eller andet, dreng? Måske er du herregod til at lave mad. Så kan du blive kok. Hvad fanden laver du? Kan du komme ud af min butik? Du kan selvfølgelig også bare spilde dit talent og blive sofakartoffel. Så selvom du måske har mistet modet på grund af for mange kedelige lærere, eller hvis du slås med ord, der flyder sammen, eller hvis du ligesom mig har ADHD, så har du helt sikkert et særligt talent, som du kan bruge på en rigtig fed uddannelse. Du kan helt sikkert finde en uddannelse, der passer til dig. Der er kun 3 ting, du skal huske på, når du vælger uddannelse. Du har helt sikkert et særligt talent. Der er masser af muligheder. Og det er kun dig, der kan beslutte, hvad du vil være. Du skal ikke gøre, som dine forældre siger. Du skal ikke gøre, som dine venner siger. Du skal heller ikke gøre, som politikerne siger. Du skal gøre, som jeg siger. Og jeg siger, find dit talent og få dig en uddannelse. Lige lovlig Titanic måske.